Oh, so no. Yeah. Hi. Okay. Thank you.
So, yeah. Jeg fandt noget i bykken til. Nej. Du kan finde fugle med højden. Hey, græs! Står de nu? Han tager et billede af dem. Ej, se den her fugle. Se lige den her, hvad du gør. Ej, den kører lige. Hej, ikke også? Skal lige vand? Ja, der kan nødes 10 gange. Er det her Ejner? Hvem er Ejner? Men der går der er ikke nogen Ejner. Er der en, der hedder Sky? Ja, det er der. Hvem er Sky? Sky, det er hende her. Sky. Og hvem er det her så? Det er Milo.
Yeah.
Oh, so, yeah.